faster, bro. Du prøver at bevise den her i potensfunktion A. Det beviser for A i potensfunktion. Det ser således ud. Okay. Så først, så opstiller vi formen. Y1 i lige med B gange X1 i A'ne. Vi skal så bruge to punkter, fordi det er A. Så vi har også en Y2 i lige med B gange X2 i A'ne. Yes. Dem sætter vi over for hinanden. Så vi, eller undskyld, vi dividerer dem med hinanden. Det har vi gjort her. Ved at vi dividerer to, hvor der er to ens, for eksempel de her to B'er. Så går de ud med hinanden. Det gør vi sådan her. Det der står her nu. Så de går ud med hinanden. Så går vi herover. Så bruger vi en smuk regneregel, som er her. Yes. Når vi har en regel, eller hvad hedder det, en funktion, der hedder x2 i a'ne over x1 i a'ne, så kan vi med en potensregel sætte parentes rundt om og sætte a'et opløft. Vi fjerner begge a'er og opløfter. Så det er det, vi har gjort her, fra ned før. Så sætter vi log foran, og ved at log noget, så igen, så bruger vi en regneregel. Når vi har logget noget, der er i x i a'en for eksempel, så kan vi tage a'et og putte ned foran log, så vi hører a gange log i x. Så der står log y2 over y1 lige med a gange log x2 over x1 i a'en. Og så dividerer vi vores log x2 over x1 over under den anden. Så har vi det. Nikolaj. Måske jeg bliver en smule sentimental. Nå, men tillykke. Nikolaj. Englænder, de kyssede dig den dag, da du kom hertil. Det er jeg ganske sikker på, så kan du tro. Nikolaj.